Direkte fra Cirkusbygningen i København. Årets håndværker 2013. Tag godt imod aftensværtinde Lisbeth Østergaard. Gamle kælling. Hold nu op, mand. Jeg har glædet mig rigtig meget til at se jer alle sammen i aften, og der er propfyldt herinde, så vidt jeg lige hørte ud bagved, så var det faktisk første gang. Sådan, den skulle blive lidt op, kunne jeg se. Første gang, de har så mange spisende gæster herinde, og det er jo fantastisk, at det lige præcis er jer, der kan være med til at fylde sådan en aften her. Jeg har glædet mig helt vanvittigt, fordi sådan er det, når man skal til arrangementer, man ikke har været til før. Og man tænker, det kan både blive en dreng og en pige. Men Lisbeth, kender du noget til det der? Ja, det tror jeg nok, jeg gør. Men ikke på den måde, desværre. Nå. Men jeg havde en veninde, som siger til mig, vil du med i biffen, Lisbeth, i aften? Nej. Og kom nu, der er en sød fyr, du skal møde. Ja, men jeg har ligesom en aftale med 800 fyr ind i cirkusbygningen. Not gonna happen. Så jeg er rigtig glad for, at I alle sammen er her. Jeg håber, vi får en super fed aften, hvor vi skal klappe hinanden, håber jeg, på skulderen, og også os selv. Jeg kunne sagtens stå her og sige en hel masse ting, hvor vi så tænkte, det er fint nok, hun står og lader som om, hun ved noget om det her, men det gør hun jo ikke. Så jeg vil faktisk overlade ordet til en, som ved, hvad det her det drejer sig om. Og det er stifter og medejer af anmeldhåndværker.dk, det er Peter Birklund. Ja, velkommen hertil, vil jeg også sige, og det er virkelig fedt, og det rører mig dybt, når vi står her i cirkusbygningen og kan se, at vi faktisk er over 800 mennesker i dag, der er her for at hylde det gode håndværk her i håndværkerbranchen. På Anmeld Håndværker, der er det for os vigtigt, og en af vores, eller i hvert fald vores vision, at selve, hvad det hedder, det at vælge rigtigt første gang, man bygger. Og det vil sige, at man skal både vælge produkt, men så dels også vælge den rigtige håndværker. Og vi har jo lavet et system, hvor man kan gå ind og anmelde og rate sin håndværker, og det gør man så ud fra 5 kriterier. Det er blandt andet kommunikation, og her der er det noget om, kan håndværkeren kommunikere, altså det vil sige, hvis man ringer til ham, tager han sin telefon, også selvom at man ringer for ukendt eller hemmeligt nummer. Aftale. Holder han sin aftale, og kommer han til tiden? Det er lige så vigtigt. Så er der prisen. Det er ikke, om han er dyr eller billig, fordi det er svært at vurdere. Men det, der egentlig er vigtigt, det er den pris, han har givet sit tilbud, er det også det, der står på fakturen. Så har vi tilfredshed. Det er jo mavefølelsen. Og når man nu står og beundrer det byggeri, håndværkerne har lavet, så er det vigtigt, at mavefølelsen er i orden. Og den sidste kategori, eller hvad det hedder, emne man skal, det er oprydning, og det er jo, når han forlader byggepladsen, har han ryddet op efter sig. De 5 parametre, de danner så en karakter på en skala fra 1,0 til 5,0 og giver en smiley. Og her i 2012, der har der været mere end 1500 håndværkervirksomheder, der har fået indrapporteret mange tusind anmeldelser. Vi har haft en statistikprofessor fra DTU, Henrik Splid, til at lave en algoritme, som rent, hvad det hedder, talknusermæssigt, tager alle de her sådan, anmeldelser, der er kommet, ind i et lille dataprogram. Og så har vi fundet en topliste i hver fagkategori, og der har vi så prikket på de 4 bedste. Og det er faktisk jer, der sidder her i aften. Ja, giv lige en hånd. Vi har så en fagjury, som har til opgave at kigge på de 4 nominerede, og har fået en rimelig svær opgave, fordi de skal jo så vælge en vinder i aften. Og fagjuryen vil jeg egentlig godt lige kort præsentere og takke. Jeg kan starte med vores kvindelige medlem, det er Tanja Fode, I så hende før på videoskærmen, indehaver af Mosaikøerne, hun sidder lige hernede på 105.
Op på bord 405, der sidder direktør i Velux Danmark, Jesper Salskov. Og så har vi fra Igopal, der har vi salgsdirektør Flemming Adolfsen. Og så har vi også et fjerde medlem. Han kunne ikke være her i dag. Det er Ole Draborg. Han er direktør i Danske Malermester. Han havde et, jeg kan godt sige det som ærligt. Han havde et andet ærne, der var ikke vigtigere, men det var i hvert fald lige i dag vigtigere. Han har nemlig 20 års bryllupsdag, og der var altså en kone, der var vigtigere lige der. Ja, det kan vi godt lige give ham hånd for. Inden jeg lige giver ordet tilbage til Lisbeth, så vil jeg selvfølgelig også lige takke Tino og CSC Event Company for, at vi kan få lov til at løfte hele håndværkerbranchen og arrangementet ind her. Og det er jo selvfølgelig anført af Tino himself, hvor han end er. Så er det Bo Sprællemanden, eller ham, der var vores stand-in-klovn før. Hvor er du, Bo? Der. Arbejdstilsynet. Yep. Så har vi flotte Birgitte et eller andet sted, og søde Line, der står ude i vores foyer og byder velkommen. Og jeg ved, vi har også Nikolaj et eller andet sted, og Tue, og jamen, der er mange. Giv dem lige en stor hånd, fordi de har faktisk hjulpet os til, at vi kan løfte det herind. Og 800 mennesker i dag. Og Lisbeth, det vil jeg høre om. Ja, men der er en ting, du skal vide ved sådan nogle shows, at du snakker for meget og drikker for lidt. Skål! Det tror jeg, der er nogen, der kan give dig ret i. Prøv at høre, jeg stod lige og lagde mærke til de der 5 kriterier, man bliver bedømt på, ikke? Nu ved jeg ikke, om jeg fik det sagt tydeligt nok lige før, men jeg er lige blevet single. Ja, det ved jeg. Ja, ikke? De der 5 kriterier, de lød sgu meget spændende. Kan jeg lige få dem kort? Kontakt. Er der god kontakt? Check. Ja. Aftaler. Holder han aftalen? Check. Ja. For eksempel, kommer han til tid? Det kan vi godt lide. Check. Pris. Han skal have det for det. Ja, det er okay. Det er fint med mig. Også hvis jeg må kalde ham noget andet. Det er lige meget. Det tager vi en anden dag. Tilfredshed. Ja. Tilfredshed. Ja. Yes. Og rytteren op efter sig. Hvor mange mænd var det, der var herinde i dag, som alle sammen er blevet godkendt af de der kategorier? Jeg. Hvad? Det er bomben, mand. Skal vi se at komme i gang? Ja, det tror jeg. Giv ham lige en stor hånd. Og så vil jeg lige sige, er din batteri er ladet op? Vi skal have fat i en el-kategori. Ja, mine batterier, de er ladet op. Og lad os så se, hvem det er, der tager stik i den første kategori. Peter, tusind tak. Giv ham lige en stor hånd. Peter Birklund, mine damer og herrer.